Velkommen til forbrugerweb.dk, der giver dig overblik over energien. Når du logger på hjemmesiden, kan du se dit energiforbrug per måned, per dag og fra time til time. På den måde kan du følge udviklingen tæt og sætte fokus på energibesparende tiltag til glæde for miljøet og din pengepung. På hjemmesiden kan du aktivere alarmer, så du ikke behøver at overvåge dit forbrug hele tiden. Hvis dit forbrug varierer væsentligt, vil du modtage en besked, og du kan stoppe forbruget, inden det løber løbsk. Forbrugerweb.dk er blevet til i et samarbejde mellem flere forsyningsselskaber. Hvis dine forsyningsselskaber er med i samarbejdet, kan du få et samlet overblik over dit forbrug af både varme, vand og el. Du vil også have mulighed for at se dit forbrug på flere adresser, eksempelvis i sommerhuset, i udlejningsboligen og i din private bolig. Vi vil nu hjælpe dig godt i gang med forbrugerweb.dk og vise dig nogle af mulighederne. Når du første gang går på forbrugerweb.dk, skal du oprette en forbrugerwebkonto. På forsiden af hjemmesiden skal du derfor klikke på det røde felt med teksten "Klik her, hvis det er første gang, du skal logge på". Indtast din e-mail som brugernavn og en valgfri adgangskode på minimum 8 karakterer, som du kan huske. Du skal bruge både e-mailadressen og adgangskoden næste gang, du skal logge direkte ind. Herefter klikker du Næste. Nu skal du tilknytte en måler til din forbrugerwebkonto. Først vælger du dit forsyningsselskab i rullemenuen. Herefter skal du taste de unikke koder, som står i velkomstbrevet, som du har modtaget. Klik på OK. Din måler er nu knyttet til din forbrugerwebkonto. Du kan tilføje målere på en ny adresse, hvis du for eksempel har et sommerhus eller en virksomhed, som modtager el, vand og varme fra et eller flere af de forsyningsselskaber, som er en del af forbrugerweb.dk. I så fald har de sendt dig et velkomstbrev med koder, som du skal indtaste. Når du klikker på knappen "Jeg ønsker ikke at oprette flere målere", kommer du automatisk til din personlige forside, hvor du kan få overblik over dit forbrug. Din forside vil se sådan ud, hvis du både modtager varme, el og vand fra forsyningsselskaber, der er med i forbrugerweb.dk. Alternativt får du kun overblik over 1 eller 2 forsyningsarter. På forsiden præsenteres dit forbrug i kroner. Graferne øverst viser dit forbrug til dato, dit forventede forbrug for året og din akonto for året. Forskellen på forventet forbrug og akonto er enten det, du kan forvente at betale ekstra eller få tilbage i forbindelse med årsopgørelsen. Dette beløb kan dog ændre sig i løbet af året, hvis du for eksempel ændrer forbrugsmønster. Grafen nedenunder viser dit forbrug fordelt på måneder, både for indeværende år og sidste år. Nederst er det illustreret, om du bruger mere eller mindre end en tilsvarende husstand. Bemærk, at du kan skifte adresse i øverste højre hjørne, hvis du har tilføjet flere adresser. Klik på adressefeltet, og du får vist de adresser, du har tilknyttet. Klik herefter på den adresse, du vil se, og forsiden opdateres automatisk. Vælger du menupunktet Forbrug, kan du se dit forbrug i mængder. I første omgang viser søjlerne dit forbrug fordelt på måneder. Hvis du klikker på en af søjlerne, får du vist dit månedsforbrug fordelt på dage. Klikker du igen på en af søjlerne, får du overblik over dit dagsforbrug fordelt på timer. Detaljeringsgraden giver dig mulighed for at ændre dit forbrugsmønster og spare penge. Ønsker du at kende dit forbrug i en bestemt periode, skal du klikke på Vælg periode. Bemærk, at du kan skifte mellem varme, el og vand i menuen under Forbrug. Skifter du til en anden forbrugsart, skal du vælge periode igen. Har du adgang til data om dit varmeforbrug, kan du klikke på den lysegrå knap Afkøling og se en kurve for, hvordan dit anlæg afkøler i forhold til den anbefalede gennemsnitlige årsafkøling. Det betaler sig at spare på energien. Under Spareråd finder du gode og konkrete råd om, hvad du kan gøre. Foretager du energibesparende tiltag, har du mulighed for at følge, om dit forbrug falder dag for dag i forbrugerweb.dk. Når du klikker på Min profil i menuen, kan du se de oplysninger, din ejendom er sat op med. Vi anbefaler, at du opdaterer din profil, for jo mere præcise dine oplysninger er, des mere nøjagtige bliver beregningerne og overblikket.
Under Min profil kan du vælge fremadrettet at logge ind på forbrugerweb.dk med NemID. Ønsker du det, skal du klikke på knappen Tilknyt NemID. Du kan også ændre brugernavn og password under login. I menuen under Min profil kan du vælge punktet Mine alarmer. Under Forbrugsalarm kan du markere, om du ønsker en sms eller e-mail, hvis dit forbrug varierer væsentligt. Hvis du får vist overskrifterne varme og vand, kan du aktivere en alarm ved mangelfuld afkøling eller ved lækage. Du får således mulighed for at stoppe forbruget, inden det eventuelt løber løbsk. Husk at kontrollere kontaktoplysningerne og klikke Gem, når du ønsker at aktivere alarmerne. Vi håber, du får glæde af forbrugerweb.dk. Er du i tvivl om noget, finder du en udførlig pdf-vejledning på forsiden af hjemmesiden, hvor du afhængig af spørgsmål kan finde svar. Du er naturligvis også velkommen til at kontakte dit forsyningsselskab, hvis du har spørgsmål til forbrugerweb.dk i øvrigt.